Vi prøver at se dem gå langsomt. Nu kommer drengene. Skal vi kigge her? I er klar, drenge, til at se jeres kort? Værsgo. Tak. Vil I gerne åbne? I må gerne åbne. Mm-hmm. Rooney, Ori. Her, værsgo. Mange tak. Gerne åbne. Man kan jo være glad for, at man er med i spillet. Det er sådan det. Bronze Rare. Ja, det var bedre end sidste år. 4 op i rating fra sidste år. 5 tror jeg faktisk, der. Nå, 5 hold op. Var jeg 57? Okay, ja. Så det er nok det positive, jeg tager med herfra. Hvad så? Ingen kommentar. Vi titter på det. Vi titter på det, ja. Lige præcis. Sølv, rare. Silver rare, det er godt. Pace 82. Sidst kunne det være lidt højere, hva'? Hey. En højere end brormand. Og det tænker ikke Rasmus, men... Nej, den er meget vigtig. Jeg kan ikke huske Rasmus' første kort. Han sagde også, det var pivringen, men... jeg vil sige, det er okay, det her. Pacen er fin, og... Den er for fin. Ja, den er rigtig fin. Nej. I forhold til det første kort, så vil jeg sige, at det er okay. Højst rated. Hvad siger du? Det ser ikke så meget. Jeg spiller ikke FC. Men det ser flot ud. Det er gult her. Det er pænt. Men du er den fra holdet, der faktisk er steget mest siden sidste sæson. Hvor mange er det? Jeg tror, du er steget med 8 i overhold. 8? Nå, det er sgu flot. Hvor meget var du sidste sæson? Ja, så var jeg 53. Ja, altså, det er fandme dårligt, mand. Jeg synes bare sådan... Pace skal være lidt højere, synes jeg. Synes du ikke? Og så en afslutning. Måske afslutningen skal være højere end pace. Ja. I sådan det her kort. Hvorfor var det ikke team of the week? Ja. Ej. This is disrespect, I think. I think they're right, my friend. I think they're right. No, but it's okay. Just... I'm not happy. You know why? Because I cannot dribble with my player. Hvad siger du til det? Du er blevet del hurtigere. Ja. Yeah. Jeg ved ikke engang, det defensive det 61, det synes jeg er for højt, men jeg synes da også, at fysikken der, den er alt for høj. Jeg er så stærk, altså lidt, ikke? Og 72 i fysikket. Hold da kæft, ja, det havde jeg faktisk ikke set. Du er rimelig stærk fyr. Det er vel, ja, det er jo. Det ved du efter. Ja, det er efter, du i du, det er du i spillet. Du mærker på egen krop. har de helt tabt sutten, eller hvad? Hvad står der ved dig? Er der en, du er lidt bedre end mig? Der er jo ikke en, jeg er bedre i, der. Nej. Så er Snorl Round bedre, eller hvad? Nej, så er det her, det er gider katte. Vel og tak. Det er meget godt kort, du har der. Og Valde, hvad siger du? Jeg er jo gået 9 op, jo. Det var et fint kort, jo. Jeg er ikke så glad for pacen. Sikkert. Ja, men jeg tager den. Du er stedet meget, ja. Ja, det... Næste år, er det så guld, eller hvad? Det må vi jo se, ikke? Altså, det er ambitiøst. Next heist, after classen. What do you think? Elias. Kom, take a look at this. Please. Du er en peu meilleur que toi, quand même. We have the same pace. That's perfect, that's perfect. Hey, they did a good job. They did a good job. The dribbling? Dribbling. How can we really have better dribbling? Yes, thank you, my friend. Thank you. Hey, thank you very much. Thank you very much. I know you're a big player, but take it easy. No, this is disrespect, huh? Hey, it's because they don't know me. You have bigger name than me in Europe, you know, so... I think they're right, my friend. Er der nogen af dem, du er tilfreds med? Dribbling, 76. Du er bedre end Ajuri. Hvor er du Ajuri? Hvad var det? Det var sådan noget nede i 60'erne eller sådan noget. Åh ja, så passer. Han var lavet med biber i dag, ikke? Var biber bedre? Biber er bedre, bedre drill. Ja, nej, det stemmer. Det stemmer nok. Jeg må sætte fejl. Hæ? Jeg må sætte fejl, det går ikke. Nej, det går ikke. Jamen, det mener du ikke. Hvad? Biber er højere dribling end Ajuri. Det var Ajuri ikke nødt, eller? Han var rigtig tør, eller hvad? Han var sur. Ej, men det kan jo ikke passe, hvad? Hvad sker der? So I have no left foot, no dribble, and I cannot do skills in the game. Jamen altså, nej. I får komme ned og kigge på Ajuri. Bedste dribler i liga. Hvad siger du til billedet? Det synes jeg er vigtigere. Ah, det er ikke for godt. Du er da rimelig skarp, synes du ikke? Billedet der, hvor jeg finder ud af, hvor skæv min næse er. Ja.
Jeg føler også, dit ansigt er højere herovre end det der. Det skulle jo bare mit hår. Nå. Ja, ja. Men så må du få gjort noget ved det. Og jeg kan også se, at jeg har fået et langt indkast. Har du fået det? Hvor er der indkast? Du har fået kun én. Du er da hurtig. Hvad betyder det der? Rapid. Hvad er hurtigt så? Det er playstyles. Ej, hold nu kæft. Det er et super matchup, det her med mig og Pete, synes jeg. Der er også playstyle crossclaimer. Er du god til at komme ud i dit indlæg? Ja, det er... ja, det er jeg. Tiki taka. Ja, ja. Ja, den er fin. Jamen, jeg har altid gillet den passningsorienterede fodbold. Så tiki taka, det kan jeg godt lide. Først... Kæft, et godt billede, hva'? Synes du det? Det spiller fint nok. Og det med hesterhæl. Det kan man regne med. Er det LA eller nørd? Det er LA. Det er nørd. Det er LA. Det er nørd. Nej, vi har snakket om, hvad der er nørd. Vi har snakket om Sørensen. Jeg synes, det er nørd. Okay, hvad kan vi kigge her på? I har shooting lige meget. Ja, der er noget tiki-taka, står der i hvert fald. Det synes jeg ikke, jeg kan finde herovre. Og det er sådan en midtbane-ting også, vil jeg sige. Nå, okay. Flair! Hell yeah! Du er en af de hurtigere på holdet med 82, den hurtigste af 85, det er Elias. Hvad tænker du? Det må de komme og kigge på, når vi løber. Jeg og Elias skal løbe 100 meter, skal vi se, hvem som er hurtigere. Jeg tror, jeg tager den faktisk. You're right back here. Yes. Still a right back there. So yeah, we'll see next year if I improved. But that will take a long time. I have to look at this picture for a very long time now. Improve and send it back maybe next year? We'll see. Maybe double position. We'll see. Right wing? Yeah, right wing striker, jeg ved ikke. Det spiller ingen rolle, men det er fint. Det er fint. Det er godt all around kort, ikke? Altså alt næsten over 70, men så også de 82 pace. Hvem defending? 34? Du er ikke så meget nede? Jeg er ikke så meget nede, det kan man sige. Det er godt, at jeg ikke er venstreback, kan man sige så. Defense? Ja, der er vi 61 begge to. Ja. Det giver god mening. Ja, du er også god til at forsvare. Fysik? Der er jeg stærk. Fysik? Der er du lidt tykkere end mig, ja, det er rigtigt. Så kommer Bøjles. Kommer der en uanmeldt gæst herind? Vi skal lige have en vurdering her, Bøjle. Hvad siger du, Bøjsen har scoret? Måske lige overkant den, men færdig nok. Ej, det var fint. Nej, men prøv at se, jeg er bedre defensivt end ham, og han er forsvarsspiller. Hvad har du sige til dit forsvar? Hvad gør vi ved det? Skal vi ud og forsvare lidt, eller? Yes, ja, det synes jeg. Du skal tage nogle lektioner hos Falk, eller hvad? Jeg synes ikke, Falk er bedre. Du dækker... Jo, ved du hvad? Du dækker faktisk en chat. Ja, det gør jeg. Kommer eddermame rundt. Ja, det gør du. Skal vi lige finde... Vil du se Biver, så lige sammenligne med hans? Ja, for sig. Det norske. Så prøv så at sammenligne her. En gyld? Ja. Hvorfor er der en gyld? Jeg tænker, du prøver at sammenligne. Pace? Nej. Åh, det er en? Nej. Det stemmer ikke. Du er stærkere end... Ja, det skal bare mangle. Men bare tre stærkere er det? Ja, nei, det... Da har FC bomma totalt. Okay, hvad kigger vi herover? Der er nogen, der nærmer sig her. Long throw. Ej, jeg har hurtigt mig. Jeg har hurtigt mig. Ja, der kan du godt høre, det er han ikke virkelig. Hvordan gør du 55 knæ kun af ben? 55 knæ? Cut. Nej. Tag det med. Når nogen skal spille smart. Når man ikke snakker dansk. Det er fint. Så skal vi bare vise det her til trænerstaben også. Ja, vi hænger det op. Ja, vi hænger det op. Er noget, du savner? Ja, men det er pacen, kjenner jeg. Det kunne vært lite högre, men annars er det okay. Jeg er nöjd. Jeg vet at det er mange i laget, eller i holdet, som ikke er så nøjda, så man får være nøjd med det man får. Jeg tror måske, du er gået en enkelt ned. Ja. Men det er vel også... Det er jo en blanding af alder og ikke har spillet. Tænker jeg, at det giver god mening. Ja. Jeg har stadig aldrig været nede på 67 år. Så. Men I har lige sådan en tremandsforsvar hernede med R3, kan man ikke det? Nej, ikke. Det er en langsom bavian i det her spil i hvert fald. Måske også i virkeligheden, men... Ja, det er okay. Jeg tager det ikke så høj tid. Lidt mere pace. Ja. FC, jeg er skuffet, FC. Den kan jeg godt lave om til næste gang. Hvad er det, du vil gerne have anderledes? Fortæl. Lidt af det hele. Ja, vi kan starte fra den ene ende, så kan vi gå alle sammen igennem. Er det fra Viborg, dem her, der lavede spillet, eller? Vi har spillet meget indendørs, tror jeg. Okay. Det skal hjem og spille. Jeg skal hjem nu og spille. Jeg har spillet lidt, men jeg skal hjem nu og spille. Så skal du? Har du spillet? Ja, jeg kan spille pro-clubs. Pro-clubs. Jeg spiller kun pro-clubs. Life is tough. Life is tough. Life is tough. Play.
No, I'm disappointed. Good, good, good. I'm very happy, I'm very happy. Tillykke med det, drenge. Welcome to the club, FC.